Jeg vil så YouTube, så er jeg tilbage med en vlog. Jeg ved godt, det har været et stykke tid siden, men nu tænker jeg, nu kan jeg lige så bare lige optage en vlog, nu hvor jeg skal på krydstogt til Oslo. Så, fordi det bliver... jeg kommer tilbage, når der sker et eller andet interessant. Ses. Damn. Fuck, det er fedt det her. Ja. Er vi en Titanic eller hvad? Go boss. Hashtag swag much. Mor, jeg tror Titanic er blevet... Jamen, nu er vi ankommet til vores hotelværelse. Kan jeg høre det? Ja, men, så kan jeg høre det. Men der er ikke særlig meget. Jo, det er et OK størrelse herinde, men vi har ikke noget internet. Nej, vi har ikke noget internet. Prøv at se den her udsigt. Damn. Der er mig. Damn. De er redningsbåden. Kraftedeme med store. Oh my god, jeg kan ikke engang få en hel en med. Jeg kan se en ø derhen. Jeg kan godt se en ø derhen. Så kan man ikke se særlig meget. Hey, så YouTube, nu skal vi skal vi ned og spise aftensmad. Og ja, det er nice. Stadig ikke noget, om der ikke er noget internet, men vi kan gøre noget ved det. Mine forældre har ikke set, om der er internet nu. Sådan er livet bare. Nu skal vi spise aftensmad. Det bliver nice. Hvad vil sige? Ja, mig. Det er mega nice. Ja, vi er så blevet færdige med at spise nu. Ja, det var meget lækkert. Der var ikke særlig meget velmellem. Hvad synes du om maden, mor? Hvad synes du om maden? Dejligt. Er det 5 stjerner hver? Det er 5 stjerner med. Jeg synes ikke, det er 5 stjerner. Der er ikke særlig meget vælge imellem. Hvad? Okay, Maria, hvad synes du om maden? Hvor mange stjerner fortjener den? Ikke hold iPad'en. 4,5 stjerner. Og du skal også begrunde svar. Fordi at... Lad være med at se på kameraet. Fordi det er sådan, at... jeg synes bare, at... Altså, den var god, men... der var sådan... Mest af det, som jeg kunne lide. Okay, godt nok. Okay. Hvad er din mening om maden? Det smager rigtig godt. Det Ja, var dejligt. hvor mange stjerner vil du så give den? Jeg vil give 5 ud af 5. Og grunden til det? Det smager godt, og jeg har spist flere gange. Hvor mange portioner har du lige spist? Må jeg lige se din mave? 4. Men lige, Du ser hans mave. Men lige, Man kan ikke se den. Den er så stor, man ikke kan se den. Det var godt. Jeg ville kunne give den sådan 3 stjerner, fordi der ikke var så meget at vælge mellem. Det er lille gris. Det er Marie. Nu kan I se min fars mave. Nu kan I se hans mave. Så skal hun ud i vandet. Han skal ud i vandet. Jeg må ikke ud i vandet. Ja, man ser det. Nå, YouTube. Så slutter dagen i dag. Ja. Vi ses i morgen. Hej. Ja, så YouTube, godmorgen. Vi er lige vågnet. Så godmorgen. Nu skal vi spise morgenmad.
Så vi ses om lidt. Ja, nu skal vi så op og spise morgenmad. Det bliver hyggeligt. Sig mig, ja. Ja, det er nice. Ja, lad være med at gøre så tæt på kameraet. Jo, du er. Ej, der er lounge. Ja. Nu spiser vi så morgenmad. Så har jeg taget en pølse og en pandekage og et æg. Og lækkert så også lige et glas juice. Det er meget godt, ikke? Hvad så YouTube? Så nu er vi ankommet til Oslo. Nu er vi bare på vej. Skal vi ikke hen til en eller anden bus eller noget? Var det ikke noget med det? Kom. Hvad? Jeg må ikke snakke med dig. Jo, kom nu, du må gerne snakke, når jeg spørger dig. Ja, det skal vi. Okay, hvor langt er der cirka sådan fra bussen? Det er bare 10 minutter. Okay, og der er også gratis wifi, ikke? Der er gratis wifi, så kan du sidde og facetime med en eller anden. Ja, det håber vi i alle de restauranter og det. Jeg synes, det er meget dejligt, at jeg kan optage videoer, selvom der ikke er internet. Men jeg kan ikke uploade dem. Det er okay. Nå. Så vil jeg gå ned ad trappen. Okay. Så er vi på vej til gaten, eller hvad? Altså, nu er vi gået ud af båden. Eller skibet, krydstogtet. Så nu er det 6 timer i Oslo. Ja. Nice. Hej. Så Hvad sker der? Hvad vil du? jeg er bare vent til, der kommer noget spændende. Hvad er det, vi skal nu? Nej. Du skal ikke holde min kamera. I don't know. Hvad er det, vi skal, Marie? Det ved jeg ikke. Jeg er lidt heststemme. ليش ما خليتها حتى من YouTube. Nej, hvad så YouTube, folks? Det er så bussen, vi skal med. Ikke nu, men i hvert fald ja, om et kvarter. Så skal vi med den her bus. vi skal også med. Men vi skal også med, men ikke tog. Ja. Men det er tog, det der. Dagbus. Ja. Jeg kan ikke engang. Wow, en togbus, hva'? Nice, hva'? Ja, jeg snakker norsk. Ja, forstår du også? Okay, jeg siger bare, hvis I skal til Oslo, så er det bare far og datter, fordi ellers så må I ikke komme forbi, ellers så skal I være på cykel, ikke? Bare pas på, ikke? Ja, så kan I se Oslo. Meget flot her, ikke? Hvad? Hvad? Ja, det ved jeg jo godt. Ja, så kan I se posthuset, ikke? Er det ikke posthuset? Kender I den følelse, når man shower med en kvinde? Det tager 75 år for en kvinde. Bare finde én ting. Men mænd tager måske 5 minutter, så har de fundet alverdens ting. Er det ikke rigtigt? Hå? Jeg må ikke snakke. Jo, du må gerne snakke nu. Ja. Ægte viking. Hej YouTube igen. Mig og min far, vi er de sejste hele Oslo. Vi har bare været rundt i t-shirt i cirka 6 timer. Ja, det eneste hele Oslo, der har haft t-shirt på. Det er ægte vikinger. Ja, ægte vikinger. Vi har ikke brug for det der jakke. Det regnede med t-shirt. Alt muligt. Niklas han frøs. Nej, det gør ikke. Ja, så er vi hjemme i Danmark igen. Det var en up and down ferie, det her. Ikke? Hvad synes du, mor? Jeg synes, det var en dejlig miniferie. Ja. Selvom så mig og Maria har haft lidt sygesyg, men alligevel gik det godt. Og jeg fik også armbånd, så... Ja, som har hjulpet Maria meget. Ja. Ja. Men jeg synes Tak også, for denne gang. Jeg synes også, det var en god ferie, men altså... Det var bare lidt neden, der ikke var internet inde i kahytterne. Og internet var også meget dårligt, når man var oppe ovenpå. Fordi så hele tiden så går internettet. Ja, og så skal man skrive en kode igen. Ja. Ja. Mega noget. Det var fedt. Jeg skal ikke være stutter. Jeg skal ikke stutter ligesom Face Adapt. Nej.